En salme af David. En Herren er min hyrde, jeg skal ikke mangle noget. 2. Han lader mig ligge på grønne enge, han fører mig til stille vand. 3. Han giver min sjæl ny styrke. Han leder mig på retfærdighedsstier for sit navns skyld. 4. Selvom jeg vandrer i dødens skyggedal, frygter jeg intet ondt, for du er med mig. Din stav og din kæp trøster mig. 5. Du dækker et bord for mig i mine fjenders åsyn. Du salver mit hoved med olie, mit bæger flyder over. 6. Sandelig, godhed og miskundhed skal følge mig alle mit livs dage. Og jeg skal bo i Herrens hus for evigt. En salme af David. En Herren er min hyrde, jeg skal ikke mangle noget. 2. Han lader mig ligge på grønne enge, han fører mig til stille vand. 3. Han giver min sjæl ny styrke. Han leder mig på retfærdighedsstier for sit navns skyld. 4. Selvom jeg vandrer i dødens skyggedal, frygter jeg intet ondt, for du er med mig. Din stav og din kæp trøster mig. 5. Du dækker et bord for mig i mine fjenders åsyn. Du salver mit hoved med olie, mit bæger flyder over. 6. Sandelig, godhed og miskundhed skal følge mig alle mit livs dage. Og jeg skal bo i Herrens hus for evigt.